Hej venner, jeg sidder her med en gave, vi har fået af en af vores gæster. Vi har fået to pansergedder, som er en forhistorisk fisk. Og det er ikke sjovt, at jeg siger, at den er forhistorisk, fordi det er faktisk levet så mange år, at man har fundet forskellinger af de her pansergedder, der er nogle forskellige arter. De kan blive helt op til 150 kilo store eller tunge. Og det gør altså også, at de ikke kan gå sammen med hvem som helst. Så vi kan ikke holde dem sammen med nogle af vores andre fisk. Så de kommer i bur med vores store amerikanske alligator, hvor man også kan møde dem ude i naturen i blandt andet det østlige USA. Vi har gået de her bælger nu i et stykke tid og blev tilvænnet det nye vand. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal lukke dem fri og så se, hvordan de trives med det. Bare lade være den.